Jeg har altid været fascineret af at skabe noget med hænderne. Fra da jeg var dreng til at kigge med min far på værkstedet, og til nu, der er startet min egen virksomhed og hjælper erhverv og private med at udleve deres drømme. Jeg hedder David Brachet, og jeg har arbejdet i tømrer- og snedkerfaget i snart 10 år. Da jeg blev udlært, der blev jeg antaget med sølv, som er det højeste inden for tømmerfaget. Sidenhen, der har jeg så rejst i udlandet, blandt andet Sydtyskland, og så efterfølgende har jeg haft et par år i Grækenland, hvor vi har stået som projektleder dernede og har lært andre kulturer og hvordan man bygger nede i Sydeuropa. Jeg hjælper primært kunder i Nordsjælland og København. Vi laver specialløsninger i træ, og her der laver vi terrasser. Vi laver døre og vinduer, carporte, som den her jeg står ved her. Ja, alt når det skal laves i træ og i høj kvalitet. Jeg oplever tit, at der er mange, der har følelsen af, at de ikke kan stole på deres håndværkere. Det er det, jeg gerne vil ændre, og det er derfor, jeg har startet Brachet Tømrer og Snedker. En god håndværker for mig er en, som holder sine aftaler. En, man kan stole på, og en, der sørger for at forventningsafstemme fra starten af. Hos mig får du ikke de hurtige løsninger, men du får løsninger, som jeg selv kunne være stolt af at have i mit eget hjem. Kvalitet er vores varemærke, og vi går aldrig på kompromis med materialer eller vores finish. Og så er det vigtigt for os med klar og tydelig kommunikation fra starten af. Jeg har flere gange været ude på opgaver, hvor folk har valgt den billige tømrer fra starten af. Og det resulterer i dårligt håndværk, hvilket er langt dyrere at rette op på i sidste ende. Så hvis du godt kunne tænke dig en dygtig og en pålidelig tømrer, så udfyld vores formular på siden eller slå på tråden. Så kommer vi forbi, og vi laver et gratis og uforpligtende tilbud. Vi glæder os til at høre fra dig.